Nothing here but Hallo så sammen og velkommen til den her video. I dag der sidder vi simpelthen inde på CSGO, og nu bliver vi beskudt. Det er da hyggeligt. Men vi sidder inde på CSGO i dag for at lave bare en lille infovideo. Det er også meget, jeg ved godt det er meget CSGO jeg lægger op, men det er også noget det jeg skal snakke om i dag. Og selvfølgelig jeg er ked af at jeg ikke har lagt ret meget andet ud end CSGO, men det er fordi jeg synes jeg har mistet lidt følelsen for Minecraft og sådan bare op til Minecraft og Rocket League og The Forest. Men jeg vil gerne prøve at høre jeres mening. Så hvis I gerne vil have jeres serie på min kanal, så må I meget gerne skrive hvad I synes om det jeg skal lave Minecraft, eller om jeg bare skal helt stoppe med Minecraft og så begynde at starte med at lave kun CS og bare sådan Steam Games videoer. Så det må I meget gerne skrive. Men så er også sådan lidt på sådan hvordan min feedback og hvordan det går for min kanal, jeg skal snakke lidt om. Og det er jo sådan en meget vigtig topic for mig, fordi jeg synes det går mega godt på min kanal, og det er jeg skide glad for. Fordi, jeg ved ikke, jeg har 73 eller 74 subs lige nu. Jeg kan ikke huske det sidste tal, men det er i hvert fald noget der omkring. Hvilket jo bare er mega fedt, fordi at jeg tror det er næsten 2 måneder siden, eller er det 2 måneder siden, cirka der omkring, jeg startede på YouTube. Jeg synes det er mega fedt at vi nærmer os de 100 næsten. Jeg ved godt, nærmere og nærmere. Vi er der omkring, er vi ikke? Det synes jeg da. Hvilket jeg selvfølgelig bare synes er mega fedt. Og det kan I selvfølgelig også godt forstå mig i, hvis jeg selv laver YouTube i, at det er altid fedt at runde et sådan 60-cifret tal. Men selvfølgelig, det gør jeg ikke lige her og nu. Men jeg gør det på et tidspunkt, og det er jo ligesom det der tillagtigt, hvis jeg forstår. Eller jeg ved selvfølgelig ikke, hvor lang tid det kommer til at tage, men det kommer nok til at tage, det ved ikke, en lille måneds tid mere måske. Eller måske lidt mere. Hvilket jeg synes er mega fedt. Og det glæder mig selvfølgelig til, at vi runder de 60-cifrede. Ellers var det også bare lige grunden til, at jeg bare lige havde kun have lagt CSGO op, som jeg bare lige ville informere jer om. At det fordi jeg havde mistet lysten til at optage Minecraft, og ja. Det har jeg nok hørt fra rigtig mange YouTubers, at de har mistet lysten til at spille et eller andet spil, eller optage Minecraft eller sådan noget. Men det er simpelthen også det, der sker med mig. Og det håber jeg, I kan forstå, og at det så er grunden til, at jeg ikke har optaget så meget Minecraft. Så ellers så håber jeg bare I nød den her video. Jeg ved godt jeg kan koncentrere mig sådan mega meget om mit topic. Eller det håber jeg i hvert fald jeg har. Men jeg er ked af at jeg ikke kigger ind i facecam hele tiden. Men det er selvfølgelig fordi at jeg også skal koncentrere mig om gameplayet. Og ja, jeg ved godt jeg ikke er skide god til det at spille. Men altså jeg er jo kun silver elite mester eller sådan noget. Men husk at smide et like. Husk at smide et subscribe, hvis du ikke allerede har gjort det. Og endelig husk at smide en kommentar på mit spørgsmål. Og ellers så ses vi helt klart i næste video alle sammen. Og vi ses.